I gamle dage, så var det okay at være uenige. Så var vi enige om, at vi var uenige. Og det synes jeg, vi skal tilbage til. Nu er alle uvenner. I dag så gemmer vi os alle sammen i skyttegrave på Facebook og på Instagram. Vi kan have mange partier, vi kan stemme på alt muligt forskelligt, men vi vil dog trods alt opføre os ordentligt og være i et demokratisk forum, hvor det hele fungerer. Der er et nyt parti på vej, det hedder Fremad. Giv dem en chance, giv dem en underskrift. Det kan jo være, det kan noget. Du behøver ikke engang at stemme på dem bagefter, men giv dem dog en chance. Det er demokratiet, og det virker, hvis du virker.